Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Brug Facebook, Twitter, e-mail. Velkommen til. Hej, jeg hedder Rasmus Nør, jeg er musiker, og jeg er blevet inviteret herind for at svare på lidt spørgsmål, og jeg har sagt ja, fordi DK4 er ret søde, synes jeg. Så vil jeg håbe, I har nogle spørgsmål. Udenfor, der skinner solen, der er maratonløb i København, alt er kaos. Jeg savner min mor lidt, men nu tager vi tv-program, fordi det er sjovt at lave tv. Så kommer nogle spørgsmål, så kører det. Og Ib spørger allerede, det går hurtigt det her. Spiller du stadig backgammon på højt plan? Så på en eller anden måde, kan man sige, fordi jeg spiller backgammon om søndagen, om sommeren, på min fridag, ude på Nemoland, på Christiania, sammen med nogle kammerater. Der får vi en øl, og ja, på et eller andet plan kan det spille godt blive et hold. Men vi spiller ikke om penge, vi spiller om æren. Ja, ja, jeg plejer at vinde over Michael, som er en dejlig, dårlig taber. Så det er fantastisk sjovt. Ja, så er det, Ib. Kommer der... Christina, overvejer du ikke at blive skuespiller? Christina, det er et dejligt spørgsmål, og nu håber jeg bare, at der sidder en masse filminstruktører, eller hvem der nu bruger skuespillere derude og kigger med. Det er ikke noget, jeg overvejer. Det er bare noget, jeg altid siger ja til, når folk spørger. Jeg synes, det er smadret skæg at arbejde sammen med folk på den måde, og det er faktisk meget i familie med at synge, fordi man bruger følelsesregister meget og får lov at lege med timing og prøve at være lidt skæg og sådan noget. Så. Ja, Christina, hvis du har en lille teatertrup, jeg siger ja, jeg vil godt være med. Fang mig på Facebook. Det var det. Lars spørger, hvorfor fandt du på at starte Danmark Dejligst? Og Lars, jeg er glad for, at du ved, hvad Danmark Dejligst er overhovedet. Til dem af jer, der ikke ved, hvad Danmark Dejligst er, det er havefester. Hvor hvis man har lyst til at lave en havefest med sin lille by eller sine venner, enten i haven eller over i parken, så kan man kontakte os. Vi sidder i et lille kontor, mig og min gamle kammerat Gustav Hansen og nogle flere stykker. Og så tager vi ud og spiller musik, og så lokalt hjælpes foreningerne i de forskellige byer, som er lavet til en fed lille fest. Jeg fandt på at starte med at lave havefester, fordi musikbranchen var, at godt kan være sådan ret upraktisk. Lad os sige, at jeg har et orkester, der helt vildt gerne vil spille, og så har en publikum, der helt vildt gerne vil feste. Og så kan vi egentlig ikke komme til at møde hinanden, medmindre der sidder en koncertarrangør her i midten, der kan se, at det ligesom kan lade sig gøre med nogle kroner og ører, og de skal også ligesom have lidt derhjem til konen, og hvordan man nu har sat sig op i sit liv. Så nu skal der også være et overskud til ham i midten. Og der virker det bare praktisk, at musikere og publikum møder hinanden på midten, og så kan tingene lade sig gøre på en anden måde. Det gør det sjovere at være musiker. Man skal måske ikke køre så langt, fordi man kan selv være med til at bestemme, hvor skal man spille henne. Og for publikum er det, hvor mange synes, at det er mere interessant at deltage i at arrangere festen, end bare købe en billet og sidde på, ja, og få det hele bragt. Det er sjovt at være med. Og det gør også, at jeg kan kreere en scene, der passer til min musik. Det er ikke altid, at det, jeg har lyst til at fortælle, bliver så godt sagt fra en kæmpe stor scene, med langt ud til den første række af publikum. Jeg synes, min musik handler meget om, at vi er i samme båd, og at livet godt kan være lidt hårdt, også fantastisk. Men ingen delene, hvis ikke man har nogle venner at dele det med. Og det er en historie, der bliver fortalt bedst i nogle rammer, som for eksempel en havefest, man har bygget sammen med sin familie, venner og naboer. Ja, og så er jeg ikke så meget for, at Musik Danmark bliver mindre koncentreret omkring de store byer.
Vi har 5.000 landsbyer i Danmark, og som spillemand er det vigtigt, at så mange af dem har et musikalsk liv som muligt. I Danmark har vi er rykket fra landsbyer ind til storbyer, og høstfesterne er døde rigtig mange steder. Så nu skal vi prøve at få liv i kluden igen, og det passer meget godt med det her Danmark Dejligt koncept. Så det ser ud som om, at folk rundt omkring i Danmark tager det til sig. Så det var fedt. Lars, jeg er glad for at snakke om det. Det er mit lille barn, så godt du spurgte. John spørger, hvem vil du allerhelst synge duet med? Jamen, hvis jeg nogensinde får en kæreste, John, nu kommer jeg ind på det. Hvad hedder det? Og ellers Ida Kåre. Ida Kåre har jeg fået lov at synge med før på Det Glade Pizzabud, og hun er jo bare mega fed musiker. Altså, hun har meget musikalitet, sådan som jeg forstår det. Jeg er vokset op med Ella og Louis, og deres duetter, deres plader, de har lavet sammen, og der synes jeg, der er noget varme i det, og som smitter af på mig, der gør, at jeg kommer lidt derhenad. Og det håber jeg, vi skal gøre igen. Fede spørgsmål. Tak, John. Trine, hvordan startede din musikkarriere? Ja, den startede vel med, at jeg hørte musik, og som en helt lille, når min far var hjemme. Min far var musiker. Og når han var hjemme, var sådan en speciel atmosfære. Han satte altid musik på, og så var alt godt. Og så kunne jeg høre, altid det kan jeg huske, jeg kunne altid høre sådan nogle guitar-soloer, der ikke var på pladen. Så det var sådan, jeg får musik i ørerne. Jeg får også musik i ørerne, hvis jeg bare går en tur, og ligesom glemmer alle de tanker, der er i hovedet, så kommer der musik i stedet for. Konkret, så da jeg var... Jeg prøvede at lære at spille guitar nogle gange, da jeg var lille, og det stoppede, fordi det gjorde ondt i fingrene, og så var det, der var langt hen til, det lød sådan, som det gjorde inde i mit hoved. Så jeg endte altid med at bare spille fodbold eller noget i stedet for. Da jeg så blev 15, der var jeg så træt af, at man godt kunne lære at spille musik, og tanken om, at jeg skulle leve resten af mit liv uden at kunne spille guitar, det var simpelthen for hårdt. Så var jeg også kommet ud i noget, hvad kalder man det, snavs. Mig og nogle kammerater, vi gik og stjal slik i kiosker, som vi gav til pigerne over i skolen, og det måtte jeg ud af på en eller anden måde, og så virkede det som om, det var et godt tidspunkt at begrave mig i noget helt andet. Og så startede jeg et orkester sammen med resten af min bande. Jugoslavisk folkemusik, heavy metal var det egentlig. Og så begyndte jeg at spille til sådan nogle jugoslaviske fester her, mest på Nørrebro og sådan noget omegn. Så jeg startede med at synge jugoslavisk heavy rock. Det var langt svar, men sådan er det, Trine. Morten spørger, hvilket nummer har været sværest at skrive? Ja. Jeg kan sige, det der jeg har været længst tid om at skrive, det er en sang, som jeg ikke er udkommet nu, som jeg er i studie med. Det er måske ikke så spændende at snakke om lige nu, men det har altså taget halvandet år at skrive. Jeg sad på en veranda ud til vandet og kunne høre bølgerne, så kom der sådan noget, en rytme og noget hook-up. Og så fik jeg et stykke af musikken, nærmest forærende. Og så tror jeg, jeg har skrevet nærmest 10 forskellige sange, der ligesom om de kunne passe til det her omkvæd. Det tog et andet år, inden den endelig faldt på plads. Men så snakker om en sang, som du måske ikke kender, Morten. Altså en sang, som er på plade. Jeg fik jo noget kærestesorg omkring den plade, der hedder Fra Kæreste til Grin. Og jeg stod ligesom med to valg, at prøve at få min kæreste tilbage, eller prøve at komme videre. Der valgte jeg at prøve at kæmpe, og det skulle jeg ikke have gjort. Fordi det var bare 4 år, der gjorde rigtig ondt, og var, det var sgu ikke særlig sjovt.
Der kom så også nogle sange ud af det, og det er hele den plade fra Kærestekrigen. Så de sange til sammen to, fire lorte år. Eller, hvad kan man sige, jeg blev klogere, og måske også et dybere menneske af det og sådan noget, men det er ikke nogen sange, jeg har lyst til at skrive igen. Men en af sangene, det var Sød Musik. Og den rejser sig rundt med nu og spiller til bryllup, og der er mange, der ligesom har fundet deres kærlighedssang der. Så det er så også blevet en af de flotteste oplevelser, jeg har fået med. Den sang fra pladen, der hedder Låne mine øjne, det er så måske den sang, som jeg er sværest ved at synge. Til min far er også en af dem, der har været svær at skrive. Det tog en ordentlig omgang sorg, men jeg tror, det var, jeg skrev den 3 år efter, at min far var død. Hvor jeg sådan kunne begynde, at der kom lidt nogle gode ting. I stedet for, at jeg bare var ked af det, når jeg tænkte på ham. Ja, så det var, jeg ved ikke, måske lidt anderledes svar, end du havde regnet med, Morten. Men tak for spørgsmålet. Og så har jeg fået en... Det er fedt med sådan en øresnegl. Den er åbenbart... Den har været på skovtur ud af øret. Den skal sidde helt ind. Og sidder den super fedt nu? Ja, nu sidder vi en øresnegl. Der var den skal. Jens spørger, hvem spiller for Danmark Dejligt? Endnu et Danmark Dejligt spørgsmål. Det var fantastisk. Jamen Jens, vi har premiere her på fredag, den 27. Det bliver kulminationen af 4 års arbejde, og især her siden september har vi virkelig knoklet. I Nykøbing Falster, ved Middelaldercenter, de har lovet os 20 grader og højt solskin hele dagen, så det hovedpersonen viser gode takter. Det, I kan opleve sømændene, som jo har forgyldt den danske sangskat i mange år efterhånden, og bare sætter farve på og tryk og godt humør. Så kommer Sidi Dada, som jeg har oplevet for nogle år siden, give deres livs bedste koncert aften efter aften, 3 uger træk. Og det er sådan nogle orkester, jeg prøver at finde til de her havefester. Altså, jeg er sådan set ligeglad med, om man er kendt, og hvad for en genre spiller du, og sådan noget. Men hvis du ikke har så travlt med at sidde i et VIP-område, men faktisk synes, det stadigvæk er sjovt at spille, og prøve at give alt, hvad du har hver gang, så er du velkommen til havefest. Så kommer Bo Evers, som jeg kan sige er... en af de største poeter i Danmark. Han er det lækker glæd jer. Hvis I kender ham, så vil I glæde jer. Hvis I ikke kender ham endnu, så kom og lyt. Det er i Boe eller i Nykøbing Falster, så kommer der en stribe af lokale bands. Tue Vest er med rigtig mange steder. Boevers er med alle steder. Hver sted er der lokale bands. Der er bands fra Spotfestivalen. Der er bands fra efterskolerne. Og så er der blandet orkester undervejs, når vi kommer rundt i Danmark. Shirley er med mange steder. Ja. Og så, så bliver det spændende at se. Nu skal vi lige se, hvad det er for en størrelse, vi har med at gøre. Så vi har faktisk en del åbne pladser, når vi når frem efter juli. Så hvis der kommer mange mennesker, og vejret er godt, og vi sælger nogle bajer, så hyrer vi nok nogle lidt større orkestre ind. Der har vi Dotterne Dotos på ønskesedlen. Og, fordi ja, tænk bands med godt humør. Og glem det øjet, og som er godt til en havefest. Jeg ved, i Svendborg, der er der noget heavy metal lokalt, så man kan ikke være sikker på genren, men man kan være sikker på, at det er noget livsglade, nogle musikere, der bare godt kan lide at spille musik, der ikke har tabt den der endnu og blevet alt for professionelle. Ja. Så spørger Jeppe, er du uddannet? Ikke i gængs dansk forstand, men jeg har prøvet mange ting. Jeg startede med at arbejde, da jeg var 11. Min mor og far blev skilt, da jeg var 10, og så
hvis der ligesom skulle være til en cykel og sådan noget, så måtte jeg selv sørge for det. Og jeg tror måske, fordi jeg startede med at arbejde som barn, så fandt jeg ud af, at arbejde det skulle være sjovt. Og så startede jeg ganske tidligt med at arrangere fester. Så de første fester, jeg holdt, det var, når min mor var ude at rejse, og så legede vi skolen senere, og efterhånden blev det til noget håndboldhal. Så jeg, kan man sige, autodidakt til en del ting, koncertarrangør. Så har jeg været gambler i nogle år. Det handler om at være god til sandsynlighedsregning og systemgenkendelse, og så også meget noget, have noget socialt tæft, fordi man skal jo rejse rundt og møde både bankdirektører og bankrøvere, og prøve at se, om ikke man kan vinde over med backgammon og poker og sådan ting. Så der får man noget af alle farverne med, når det kommer til noget med at have mennesker at gøre og så videre. Så har jeg jo uddannet mig som musiker på egen hånd, og lært mig selv at skrive sange og så crawle. Men det her med at komme ind på en etableret uddannelse, det har jeg haft svært ved, fordi min hjerne har rigtig, rigtig svært ved at lære noget, den ikke synes er relevant. Det her med, at man skal lære om B, fordi sådan er reglerne, og man kun interesserer sig for A. Der har min tilgang altid været, at der er ikke nogen, der skal bestemme, hvad der skal ind i min hjerne. Til gengæld så vil jeg gerne være verdens bedste til A. Det er måske en kryptisk måde at sige det på, men jeg er måske lidt rebelsk på den måde. Men det fungerer meget godt. Jeg vil sige, at jeg har drømt om at gå på universitetet og læse historie, men det må man ikke, selvom man måske nok kunne have talent for det, eller hvad nu. Så er der hele det her system, så skal du have en gymnasieuddannelse først, og sådan noget. Det sætter jo så stopper for den slags ting. Det var det. Ikke så meget uddannelse her. Mere at gå på mod. Claus spørger, hvordan er dit forhold til pressen? Jeg har det sådan her med pressen, at de har jo nogle deadlines at holde til. Der er en stil, man fortæller på. Jeg er mere til bøger, hvis jeg skulle skrive. Jeg bliver ked af at læse aviser. Jeg synes, man løber måske vel rigeligt efter læserne. Forstået på den måde. Men du kigger på, hvad læser folk? Hvad interesserer de sig for? Og rigtig ofte tror jeg, at vi mennesker indretter sådan her, at vi, hvis løven er lige om hjørnet, så holder vi øje med løven. Og ikke så meget med den fest, der foregår på pladsen. Eller, det er måske en mærkelig måde at sige det på, men jeg bliver tømt for energi, hvis jeg skal læse om krige, der foregår flere tusind kilometer væk. Så vil jeg hellere have en sludder med min nabo ned på kaffebaren om, hvordan det går med hans kone. Fordi der kan jeg gøre et eller andet. Det her med at være afmægtig, det tror jeg ikke gør noget godt for mennesker. Og der synes jeg, at præsten måske har en indbygget tendens til at fokusere på dårlige ting. Der er også mange gode nyheder derude. Ellers så synes jeg da, at de journalister, jeg har fået lov at arbejde sammen med, har været dygtige. Det er tit så nogle pæne forsider, aviserne har. Det er sådan lidt om mit forhold til pressen. Regine spørger, hvad ville du ændre ved Danmark, hvis du kunne? Okay, det var ikke så let. En lang række ting. Ja, lad mig nævne nogle stykker. Jeg har haft lidt op og ned med det demokrati, vi har. Jeg tror på det danske folk, men sådan noget med systemer kan jeg godt være lidt skeptisk overfor. Lige for tiden er jeg kæmpe fan
af det danske demokrati. For jeg har fået lov at opleve kommuner og ministre være lydhøre og imødekommende og til at nogen, der vil det bedste for deres medmennesker. Men før har jeg også haft sådan lidt et syn af, at det demokratiske system i Danmark, ligesom, hvis der var et eller andet, der skete, så skulle man lave en lov. Altså, man behøver ikke blande sig i alting. Jeg synes, man skal lægge meget ansvar ud til borgerne. Jeg tror på det bedste i mennesker, og jeg tror på, at vi bedst kan udvikle os i en god retning, hvis vi får lov til at tage noget ansvar for hinanden og for os selv. Og så er der måske allerede nogen herude, der er i gang med at putte mig i en eller anden politisk bås. Men det kan I bare ikke. Jeg synes ikke, at det menneskesyn, som jeg har, kan puttes ned i. Nå, så er nok sådan parti eller andet. Det kan jeg ikke rigtigt. Jeg tror på, at mennesker har mulighed for at være meget smukke og altruistiske. Og jeg tror på menneskets fremtid. Men så er vi også nødt til at have et system, der hele tiden overvejer, om det kan gøres bedre og lidt anderledes. Nu har vi fået internet for eksempel. Det kunne åbne mulighed og op for, at vi kunne få lov til at stemme mere end en gang hver fjerde år, især omkring lokalpolitik. Det her med at købe kampfly for 50 milliarder for at blive bedste venner med Amerika. Det er også sådan nogle, der bliver jeg måske en lille smule paranoid og sådan noget. Jeg tænker, at så er det ikke ret meget land, vi har tilbage, hvis vi hele tiden skal gøre stormagter glade og indgå alle mulige handelsaftaler og så videre. Så der har jeg også måske selv lidt en tendens til at melde mig lidt ud og sige, lad mig nu bare være lokal og gøre, hvad jeg kan, og så kunne det være fedt, at der ikke var alle mulige, der blandede sig i byggekonstruktioner på scener ud til små landsbyer og sådan noget, og så videre. Andre ting, jeg godt kunne tænke mig at ændre ved Danmark, jeg kunne godt tænke mig, at der kom mere liv i forsamlingshusene, at vi blev revet lidt væk fra tv-skærmene, surprise, og mere bare ud og være sammen. Det synes jeg klæder mennesker. Jeg synes, hvis du kigger på, at vi skulle danse noget mere, og synge og spille mere fodbold, noget mere, i stedet for at måske arbejde så meget, så vi kunne få, gerne for min skyld, priserne på bygningerne ned, så det var lidt nemmere at lave et levebrød, så vi kunne få lidt mere familietid og livsglæde, i stedet for at gå og være bange for, om vi kunne skaffe til huslejen. Så kunne jeg selvfølgelig godt tænke mig at gøre noget ved vejret. Det skal bare være bedre. Mere sol. Regina, det var lidt af det. Jeg vil da også sige, at jeg synes, der er rigtig mange dejlige ting med Danmark. Afslutningsvis. Øresneglen, den er saftsus med krøbet ud igen. Nu spørger JR. JR spørger, kunne du ikke tænke dig selv op til Melodi Grand Prix? Så vil jeg sige, JR, det kunne jeg godt, men jeg er fornærmet på Melodi Grand Prix, fordi jeg har prøvet at stille op en gang, inden jeg fik lov at lave plader, sendte jeg det glade pizzabud ind til Melodi Grand Prix, og jeg fik ikke engang noget svar. Og det synes jeg var så flabet, at når man laver en konkurrence, så ved jeg godt, at man får sikkert 1000 tilmeldinger fra alle mulige, og man vælger, at man kan ikke overkomme at svare alle, så må man simpelthen bare lade være med at lave musikkonkurrence. Hvis du åbner op for, at folk kan sende deres hjerteblod, deres små børn ind, og så har du den respekt, at du svarer. Og så er det sagt, og nu skal vi ikke snakke mere om det. Jeg vil gerne være med, men jeg gider ikke sende ind længere. Så folk, de kommer og spørger mig, så siger jeg, ja. Jeg synes, at alt slags musik skal have en chance. Fedt show, hvor folk danser, eller er der ikke også nogle ildkanoner eller sådan. Det er lige mig. Så det vil jeg gerne. Manna, hvad skal du se i dag? Manna, hvad har du lyst til? Jeg skal mødes med en kammerat. Vi skal ud på Nemoland til søndagskoncert. Det ved jeg ikke. Hvad skal du? Du kan hvis nok skrive på Facebook, Manna, hvis du er med fra Nemoland. Alexander, hvad var det sjoveste ved Vild med Dans?
Alexander, der vil jeg så sige, det er et fedt spørgsmål. For det første, så tror jeg, at den her indlevelse, man får, der står noget på spil. Så man vil bare gøre sit bedste. Og der kommer noget holdånd med. Der er mange mennesker, der kigger på. Flere, end jeg kommer til at spille for musik i løbet af hele min karriere, sidder og kigger på, om jeg nu kan danse, eller bare helt vildt pinligt dårligt til at danse. Så det er jo noget af et indtryk, man gør. Så der er noget, der er så på spil, og der er sommerfugl i maven, og der kommer holdånd og alt på et bræt, og det er sjovt. Jeg vil sige, det fedeste ved Vild Med Dans, det er, når man kommer lidt ind i det, og du bliver så god til koreografierne, at kroppen begynder at tænke selv. Så nu uden du tænker, nu fører du, og er du bare med i en koreografi, og din krop fjoler rundt i en vals, for eksempel, eller i disco. Og det skal ikke at mærke, at ens krop gør sådan nogle ting der. Og sådan noget. Det skal ikke. Og det er, så vil jeg sige, det er så også brandærgerligt, at jeg overvejede faktisk at blive professionel danser, og det er der nok mange, der synes var ret sjovt. Men jeg tror, jeg er en bedre danser indeni, end de fleste synes, de kunne få øje på udenpå. Men det vil fremtiden vise. Alexander, fedt spørgsmål. Det er sjovt, det her. Mikkel, kommer der et jazzalbum for dig? Mikkel, for helvede, det håber jeg, der gør. Jeg er vild med at synge. Og jazz, og har lyttet meget til det. Især havde jeg en periode i starten af 20'erne, hvor jeg lyttede, det var faktisk lyttede saxofonsolo af, og lyttede alle mulige, også guitarsoloer, og jeg sad bare, hvad fanden spiller det der? Nej, hvor er det fedt, og sådan noget. Så jeg har haft min periode med det. Jeg er især kæmpe Sinatra-fan, så hvem ved? Hvem ved? Nu kommer der et nyt spørgsmål. Fra Belinda. Hvorfor stoppede du ved DM i rock? Belinda, det ligger mange år tilbage. Skal jeg se? Jeg startede DM i rock, da jeg var sådan noget 16-17 år gammel. Og jeg stoppede direkte med at være med, da jeg var 23. Jeg blev kæmpe fan af Dizzy Mizz Lizzy. Jeg synes, at det var meget, meget spændende, at min konkurrence kunne være med til at hjælpe sådan et band, og jeg kunne komme i kontakt med sådan dygtige musikere. Så året efter, jeg tror jeg bare, jeg fik sådan en fornemmelse af, at jeg blev ikke helt ramt af de efterfølgende bands på samme måde, og så holdt jeg bare stille og roligt op med, at jeg synes, at det var spændende. Og så tænkte jeg lidt, at jeg var for ung til bare sådan at gøre det samme igen og igen. Jeg vil gerne ud og prøve kræfter med nogle andre ting. Når man er 23, så skal man måske, jeg skulle i hvert fald ud og se verden. Så jeg meldte mig lidt ud og begyndte at rejse i stedet for. Det var på det tidspunkt, jeg var begyndt at blive lidt bedre til backgammon, og jeg havde fået nogle venner, som rejste rundt i verden og spillede, især over i New York. Og det kunne jeg bare ikke stå for. Jeg skulle over og se, hvad det der Amerika var for noget. Så må dansk musik undvære mig i nogle år der. Ja. Tobias spørger, hvad har sommer i Europa betydet for musikeren Rasmus Nør? Tobias, det har betydet, at jeg fik et publikum meget hurtigt, nærmest fra den ene dag til den anden i løbet af for måneder, så var der fuldt hus. Det betød, at de musikere, jeg arbejdede sammen med, kunne få løn og kunne få fri fra kærester og koner. Nu var vi ikke så gamle dengang, at vi alle sammen havde børn. Men det var, der var noget økonomi i det, der gjorde, at et orkester kan fungere og være på landevejen, og derfor så kan man også hellige sig musikken i øvelokalet og ligesom tage det et skridt op. Det har også betydet, at jeg har fået lov at lære en masse danskere at kende og rundt omkring i landet, og ligesom har fået et liv som turnerende musiker. Det er jeg meget taknemmelig for. Så vil jeg sige, som musiker har det jo også det er også en udfordring at skulle spille den samme sang i så mange år, så mange gange, at du skal blive ved med at søge ind i en sang og finde ud af, hvad betyder den for dig, når du er 30? Hvad betyder den for dig, når du er 40? Hvad betyder den for dig, når du er ked af det, eller hvis du er super glad?
Så på den måde har sangen også ligesom tvunget mig til at finde, lære mig selv at kende som musiker, og finde forskellige nuancer frem i mit spil. Det er heldigvis en god sang, men med en fed tekst, som jeg stadigvæk synes rummer meget både humor og klogskab om, hvad det vil sige i hvert fald at være mig, og nok også dansker. Den her ting med, at vi er ulykkeligt forelskede i solen. Det er sjovt at synge, men der er mange ting, som det der, vores forhold til sommeren, det har også noget at gøre med vores forhold til kærligheden, og hvad meget af det, der gør os til danskere, vores fællesskab, tror jeg kommer derfra. Men fedt, Tobias. Emilie, var det grænseoverskridende at lave stjerner og hvidt lys? Hvad tror du selv? Hvad hedder det? Ja, selvfølgelig var det det. Jeg vil sige, det synes jeg ikke, det skulle være nødvendigvis at være nøgen på tv. Hvorfor ikke? Hvad der er galt med det? Men jeg kan godt være lidt på den tykke side, og de to andre, der skulle være med, var sådan nogle toptrænede unge frækker der. Men der havde det sådan også lidt, ved du hvad? Hvad så? Altså, hvad hedder det? Skal vi ikke bare have det sjovt? Og man skal måske også passe lidt på med ikke at stille sig selv op på en eller anden pedestal og være vigtig og sådan noget. Jeg kan godt stå inden for det her med, at vi lader folk give dem 3 minutter, hvor de bare kan grine lidt af sig selv og herregud. Og hvis det så ovenikøbet kan være med til at befrie lidt omkring det her med, at man skal være så satans perfekt, ikke? Altså, jeg mener, mine to medskuespillere i den video, de havde været i træningscenter og sultet sig selv i 3 uger eller sådan noget. Så det er jo ikke det, vi er. Altså, vi er måske lækre i 5, 6, 7 år, hvis vi gør os umage. Og resten af tiden, så er vi mere vores hjerter og vores moral og vores tro, håb og kærlighed. Ikke? Så jo, det var grænseoverskridende. Det krævede noget mod, og så sprang jeg ud i det. Og jeg har ikke mødt andet end positiv tilkendegivelse om, folk synes, at det var sgu meget sjovt at grine lidt af. Så synes jeg også, at det var skæg af samarbejde og musikken. Jeg synes, det er blevet en fin sang. Især synes jeg, at Clemens har været igennem en fantastisk udvikling som musiker. Han synger jo super godt, altså. Så det var fedt at få lov at arbejde sammen med ham og Simon og filmfolkene. Ja, men jo, det var grænseoverskridende. Jens, hvilken koncert har du privat sidst været til? Jens, jeg var ude at spille til bryllup i går. 50 års fødselsdag i går. Og 55 års fødselsdag spillede jeg også til i går, og så spillede jeg til et regnværs-event i Fredericia, som regnede ned. Det var i går. Det er mit musikerliv. Fire jobs på en dag. Og en mindre Danmarks turné. Så jeg har ikke så mange kræfter til at gå til andre folks koncerter. Jeg skal dog sige, at i søndags var jeg til Laid Back ude på Nemoland. Jeg går til koncerter om søndagen. Det er det er ligesom mit åndehul. Og der er så heldig, at jeg bor i vores hovedstad, hvor der er musik på Nemoland om søndagen. Så det er det, jeg får lov til, og om sommeren i hvert fald. Om vinteren går jeg til, der går jeg ud og danser. Der er jeg meget ude at rejse, og kan godt lide at finde steder, hvor man kan danse. Så ja, der er sådan lidt om, hvordan jeg gør, når jeg har fri og skal høre musik. Camilla spørger, hvad er det bedste råd, du har fået? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg tror nok, at Christina fra Odder, som er tovholder på Danmark Dejligst i Odder, hun siger jo til mig, når jeg går ned med ondt i maven og lidt stress, og Rasmus, slap nu af, det er jo bare en havefest. Det skal nok gå alt sammen. Det er et godt råd, det ved jeg godt, men det er svært at efterleve, og lad os nu have krydset fingre for, at der ikke bliver uheld med toiletter og et cetera, at det nok skal gå, men ja, det tror jeg er et meget godt råd. Ja,
Tina, synes du, has skal legaliseres? Ja, det synes jeg. Jeg synes ikke, det kommer... Vi skal blande os i hinandens liv på den måde. Jeg synes, når vi blander os i hinandens liv, så synes jeg, det skal være positivt. Ikke med løftet pegefinger. Så skal jeg sådan, hey, er der noget, jeg kan hjælpe med? Hey, hvordan har du det? Er der noget, jeg kan hjælpe med? Jeg tror meget, det er en god fremgangsmåde, når man skal blande sig. Eller hvis man synes, der er noget, der skal laves lidt om. Hey, jeg synes, det her skal laves om. Skal vi hjælpe hinanden med det? Det her med at lovgive, som sådan at slå en anden i hovedet lidt med en eller anden lov, det synes jeg er forkert. Jeg tror ikke på, at det får det bedste frem med mennesker, forbud og sådan noget. Jeg har skiftet holdning til has mange gange i løbet af mit liv. Jeg synes, at det har været rart at ryge det for sjov. Jeg har brugt det lidt som trøsteklud i perioder, hvor det har været hårdt. Og så har jeg også haft perioder, hvor jeg bestemt ikke synes, at det var noget, der gjorde noget godt for mig. Men jeg kunne ikke drømme om at bestemme over andre mennesker. Det ligger ikke til mig. Det må folk selv finde ud af. Jeg tror på frihed. Jeg tror på, at mennesker kan meget mere, end der er lagt op til fra Christiansborgs side. Og jeg tror, at det skal vi skynde os at finde ud af. Fordi hvis vi bliver sådan nogen, der bare lever efter en eller anden lov, så kommer vi ikke til at udvikle os særlig meget som menneskehed, og det har vi brug for. Så væk med 90% af de love, der er lige nu. Blandt andet den der med, at man skal bestemme over hinanden om, hvad man skal ryge og drikke, og hvordan man skal snakke til hinanden, og hvad ved jeg. Mere personlig ansvar, og så større hjerter. Og så må vi lære det hen ad vejen, at administrere sådan et ansvar. Jeg tror på respekt og medmenneskelighed. JR har spurgt her igen. Har du en dansk kunstner, du lytter mest til? Jeg er Kim Larsen-fan. Jeg er John Mogensen-fan. Jeg er Halfdan Rasmussen-fan. Jeg elsker Bjarne Reuter. Han er så jo ikke musiker. Det var jo nogle af dem, jeg virkelig synes gør det godt. Og som har gjort mit liv bedre. Ja, så dem elsker jeg. Mads spørger, hvem drømmer du om at få plakaten til Danmark Dejligst? Her kommer det. Kim Larsen. Og så Manu Chao. Jeg ved ikke, om I kender Manu Chao, og han er måske heller ikke lige, hvad man først tænker til Dansk Havefest. Men hele konceptet omkring Danmark Dejligst, det er jo, at det er gratis, så alle kan være med. Om du har penge eller ikke har penge. Den dag, der er vi alle sammen lige. Priserne er til at have med at gøre. Jeg tror, vi ender på 35 kroner for en fadøl. Og det betyder, at alle har råd. Altså nærmest, ikke? Og det tror jeg er mit indtryk af Manu Chao, er, at det er lige ham. Gratis for alle og billig fadøl. Hvem synes ikke, at det lyder som en god fest med vennerne og familien? Jeg synes, at han har været, Manu Chao har været banebryder med sin musik omkring at invitere både araber og sydamerikaner og gademusikanter indenfor, og så bare få det bedste ud af situationen. Det synes jeg passer meget godt til det, vi prøver at lave med Danmark Dejligst. Så surprise, Manu Chao. Og Dodderne Dodders ville heller ikke være et dårligt bud. Stine, hvad får dig til at grine? Mennesker. Ja. God øjenkontakt. Dit spørgsmål, synes jeg, fik mig også i godt humør. Diana spørger, lærer man den rigtige Rasmus Nøhr at kende af at høre dine sange? Jeg vil sige til dels. Jeg prøver lidt at kigge på mine egne tabuer og synge om noget, som er svært for mig. Men jeg venter med at gøre det, til jeg er kommet ovenpå igen. Der er nogle sider, jeg ikke har lyst til at vise frem, som jeg synes, at dem vil jeg gerne holde for mig selv, som jeg ikke er så stolt af. Det er ikke sådan, at jeg synes, at jeg er verdens bedste menneske og ikke har noget at lære. Og værsgo til mit indre univers. Sådan er det ikke. Sådan vil jeg gerne have, at det skal fremstå. Fordi jeg synes, det er vigtigt, at vi får kigget. Det er nogle af de vigtige ting at synge om og snakke om.
Det er det, som vi ikke har snakket om endnu. Ensomhed og sorg. Og, ja, det skrøbelige og fine ved kærlighed. Det stærke ved kærlighed. Men der er også nogle ting, jeg ikke har lyst til at synge om. Ja, der skal nok være en kerne af mig, der også rigtig gerne vil have nogle hemmeligheder for mig selv. Og for dem, der er tættest på mig. Så det, I får ikke det hele. Diana spørger, kommer der nyt materiale fra duen, Riften og Nør? Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror på jer. Og hvis Line ringer, så tror jeg også på jer. Lige nu der har jeg travlt med andre ting, som egentlig ikke er spilmusik, men mere at kigge på rammerne omkring musik. At sørge for, at Musik Danmark trives, og ikke bliver til hegn og vagter det hele. Og det er nærmest en omvæltning og en lille revolution, vi har gang i, og det kræver al min tid. Så det går så desværre lidt ud over min musikproduktion. Men jeg er ret vild med fru Riften, og jeg siger ja, hvis hun ringer. Så hvem ved? Så spørger Linda, hvornår er du allergladest for dit arbejde? Efter fyraften. Nej, jamen i går for eksempel, der spillede jeg til Jims fødselsdag, og det var rigtig, rigtig rart at mærke så tæt på, at min musik har betydet noget for ham. Det er den der kontakt med mennesker at møde og mærke, at noget af det, som jeg har haft behov for at dele, er det, der nogen, der har haft behov for at modtage. Så det bryder nogle barrierer ned og gør, at mennesker, at man kan mødes på kryds og tværs. Jim er direktør for et stort firma, det skal jeg ikke trætte med. Og ham ville jeg aldrig komme til at snakke med normalt, hvis ikke jeg sang. Jeg ville sikkert have mange fordomme om sådan en forretningsmand, der driver flere hundrede folk til at møde op på arbejde hver dag. Så det var super fedt at få lov at møde forskellige mennesker og opdage, at de er skønne og dejlige, og at vi er mere ens end forskellige. Det giver mig tro på livet og på menneskeheden. Så det er kontakt med publikum. Jeg kan nu også rigtig godt lide at kontakte med mit orkester, når vi står og spiller både i øvelokalet og skal ligesom opfinde arrangementerne. Og når vi er ude og spille live-koncerter, ligesom, hvor øvelsen er at glemme, hvor vi er. Og at glemme, at vi er individer, men ligesom bare stå til rådighed for, hvor musik nu gerne vil hen. Det er ret fantastisk. Det kan jeg bedst beskrive som, at det er lidt ligesom at drømme eller flyve. Men man er selvfølgelig vågen. Men der er mange, mange gode ting ved det. Sidste spørgsmål. Nu ved jeg, at jeg har 2 minutter til det, så det bliver svært. Annette spørger, hvilke udenlandske kunstnere er du inspireret af? Beatles, Prince, Cornelis Vreeswijk, Astrid Lindgren. Prøv at løbe hjertet, ja. Det tror jeg var, hvad vi kunne nå for denne omgang. Det har været sjovt. Tak for jeres spørgsmål. Jeg håber, at I synes, det var fedt nok. Ha' en dejlig, dejlig sommer. Kom til Danmark Dejligst Havefester. danmark-dejligst.dk. Der står hele listen. Det er gratis. Hej, hej.